Hvordan er det med PRP-behandling før, under eller efter operationen? Jeg anbefaler meget kraftigt, at man får foretaget en PRP-behandling i forbindelse med operationen. Særligt, at man bruger PRP til at bevare graftlæg. Der er studier, der viser, at det kan give hurtigere vækst, det kan give hurtigere healing. Muligvis kan det også give bedre vækst, altså simpelthen en højere procent, vækstprocent, end hvis man ikke brugte PRP til at opbevare graften i. Det er lidt mere, kan man sige, der er måske lidt større uenighed omkring det, men der er nogle tegn på, at det muligvis giver en effekt, og man får en bedre vækstrate, hvis det er, man bruger PRP til opbevaring af graftene. Bør man tage PRP-behandling før operationen? Det kan man gøre, og jeg synes bestemt, at hvis der ellers ikke er et økonomisk problem, et praktisk problem, så vil jeg helt klart anbefale, at man tager PRP-behandling hos de fleste patienter, både før og efter operationen. Men hvis man af den ene eller anden grund har nogle praktiske økonomiske begrænsninger, så vil jeg sige, hvis man så skal vælge, om man skal tage PRP-behandling før operationen eller efter, så vil jeg sige, så er det nok bedre, at man tager PRP-behandling kun efter operationen. Det kan hjælpe til at fremskynde healing, det kan hjælpe til at fremskynde væksten, så man hurtigere får en kosmetisk forandring, og det kan så også muligvis gøre, at man får en bedre vækstprocent. Så PRP-behandling er bestemt noget, man bør overveje, og specielt under operationen, der er det nærmest obligatorisk, vil jeg sige, i langt de fleste tilfælde, at man bruger PRP-behandling til opbevaring af graften, og så gerne bruge det til at sprøjte ind i modtagerområdet. Men efter operationen, der synes jeg også, at hvis man ellers praktisk skal få det til at hænge sammen, og økonomien hænger sammen, så bør man helt bestemt overveje også at tage en behandling efter en eller flere behandlinger efter operationen. Før operationen, der er lidt mere tvivlsom, om man skal ligesom gøre det en anbefaling, eller man ligesom kan sige, jo okay, hvis det passer fint, og økonomien er ok til det, så kan vi jo bare gøre det. Sådan er min holdning nok. Så under operationen, helt klart det must, og klart anbefalet efter operationen. Og hvis man ellers kan, så kan man gerne bruge det før operationen også. Jeg håber, det var svar på det spørgsmål. Jeg håber, du kunne lide denne video, og du må meget gerne like den, dele den med familie, venner og bekendte. Og du må selvfølgelig også meget gerne abonnere på vores kanal, således at du får opdateringer efterhånden, som der kommer flere og flere videoer. Tak fordi du kiggede med, og vi ses nok til næste video. Hej igen.